Hej sammen, velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal jeg filme en mega spændende video. Og det er en video, hvor jeg ringer til jer. Og det bliver så mega fedt og sjovt og hyggeligt. Og jeg glæder mig så meget. Men fuck, jeg er nervøs, sådan virkelig. Og jeg er mega glad for, at jeg har modtaget så mange numre. Jeg håber selvfølgelig, at jeg kan nå alle sammen. Men jeg kan ikke garantere noget. Men vi får simpelthen at se, hvor mange jeg når. Okay, men jeg har egentlig bare det første nummer her. Og jeg er mega spændt, men nu ringer jeg egentlig bare op. Hej. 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 Du taler med Ida. Hej, Ida. Hej, hvem er du? Jeg hedder Sandra. Sandra? Ja. Ej, det er et flot navn. Tak. Hvad hedder du? Hvor gammel er du? Jeg er 16 år. 16? Hold op. Ja. Så er vi jo næsten lige gamle. Ej, men hyggeligt, du ringer. Ja, selvfølgelig. Det er mega hyggeligt. Men ej, det er så ægget sådan noget, der synes jeg. Især fordi man ikke har prøvet det før, jeg er mega nervøs. Ej, det er så fedt. Det er jeg glad for at høre. Men er der noget, du vil sige, eller? Altså, ja, det er en rigtig fantastisk YouTuber, og jeg hedder mig lidt med noget. Tusind tak. Hvor er du sød. Du må egentlig bare have en mega god aften og en god jul. Og det var du også. Tak. Vi snakkes, eller? Ja. Ja. Hej. Hej. Nå. Ej, hvor er det sjovt. Det er så mærkeligt sådan noget her. Men det er meget nice, at hun tog telefonen. Jeg synes tit, når man ser det her video, folk ikke tager telefonen. Men vi går videre. Hallo. Hej. Hallo? Hej, det er Ida. Hvad så? Ej. Hvad hedder du? Jeg hedder Barbara. Barbara? Ah. Ja. Ej, det er virkelig et fint navn. Ej, tusind tak. Glæder du dig til jul? Jeg glæder mig mega meget. Ja. Jeg skal holde sådan nogle julekoncerter sådan noget her i morgen og i overmorgen og sådan noget. Så. Hvad spiller du noget, eller? Det er sådan en gospel musical, og så spiller jeg Maria i den. Ej, what? Det er fedt. Cool. Ja, det er mega fedt. Mm. Hvordan har du det? Hvordan jeg har det? Ja. Jeg har det, okay. Oh, okay. Det er meget stille og roligt. Jeg laver lektier og passer min skole. Åh, ja. Som alle andre næsten. Hvor gammel er du? Jeg er 14 år. 14? Hvad går så i 8. klasse? Ja. Ja. Er det hårdt, eller er det fint nok? Ja, det er sådan, det er fint nok. Det er ikke slemt. Nej. Men er der noget, du ellers sådan vil sige, eller noget? Du er bare sådan en virkelig god YouTuber. Jeg har bare sådan forsøgt virkelig i lang tid. Og du synes, jeg er bare virkelig, virkelig god. Ej, tusind tak. Det er jeg virkelig, virkelig glad for at høre. Tak. Yeah. Men hvad hedder det? Jeg vil egentlig bare lige ringe til de næste her, så. Åh ja. Men hvad hedder det? God jul. Jo tak, og rigtig god jul til dig også. Hej. Åh, hun er sød. Åh, det er så hyggeligt. Yes. Nå, jeg ringer til den næste. Det er Freja. Hej, det er Ida. Ej, hej. Hej. Ej. Hvad så? Ej, jeg håber ikke, at du vil ringe til mig. Ja, selvfølgelig vil jeg det. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jo, bare snak. Hvor gammel er du? Jeg er 13. 13? Ja. Hvad, skal du så konfirmeres her, eller er du konfirmeret? Jeg skal konfirmeres. Okay. Fedt. Glæder du dig? Ja. Jo, helt vildt. Og har du fundet kjolen? Nej, det skal jeg nok kigge for sådan her mellem jul og midtår eller sådan noget. Okay. Jeg synes også, det er en god tid at finde den på der omkring. Ja. Ja, jeg fandt den selv sådan et halvt år før, og det endte med, at jeg ikke kunne passe den. Er der noget, du sådan vil sige, eller et eller andet? Altså sidder du og filmer, eller? Ja, selvfølgelig gør jeg det. Ja, så synes jeg altid, at jeg bare vil gå ind og abonnere på din dag. Nå, tak. Du er virkelig en rigtig god YouTuber. Jeg tror, jeg har set nærmest alle dine videoer. Åh, det lyder mega hyggeligt. Tusind tak. Det var så lidt.
virkelig glad for, at du ringer. Selvfølgelig. Det er mega hyggeligt i hvert fald. Ja, så have en god jul. Ja, og mange tak, og i lige måde. Og rigtig god aften også. Hej. Hej. Og hun var altså også virkelig sød. Jeg ringer til den næste. Hallo? Hej. Hej. Hvem snakker jeg med? Med hvem? Betil. Betil? Betil, ja. Betil, ah. Ja. Hej, Ida. Hej, undskyld, jeg ikke har sagt, hvem jeg er. Nå, det er godt, at I kunne kende det på din stemme. Åh, det er meget godt. Hvor gammel er du? Jeg er 16. 16? Ja. Det er faktisk vildt nok, for jeg troede næsten, at alle, der ville ringe, de ville være sådan 12 år eller sådan noget. Men jeg har faktisk snakket med to sådan på 16 nu, tror jeg. Ja, jeg er 16. Ja. Hvad går du så i 9. eller 10. Ja, jeg går i 9. klasse. 9. klasse? Ja. Ja. Er det hårdt, eller er det fint nok? Jeg synes, det er kedeligt. Ja. Det er meget kedeligt. Ja, det synes jeg også, 9. klasse var. Eller bare generelt folkeskolen. Så ser du også bare YouTube og sådan noget, eller? Ja, så dansk YouTube faktisk. Ja, jeg ser faktisk også mest dansk. Ja, men jeg elsker din video. Du er så stille. Nå, tak. Det får jeg virkelig tit at vide, faktisk. Tak, fordi du ringer. Det var så lidt, og tak, fordi du tog den. Okay. Ja. Men du må have en mega god aften. I lige måde. Tak. Hej hej. Hej hej. Nå, hun var også sød. Og jeg ringer den næste op. Hej. Hej. Hvem snakker jeg med? Josefine? Er det min grandkusine? Ja. Ja. Hvad så? Hvad laver du? Jeg sad og så Bubbers juleshow. Ej, hyggeligt. Jeg har hørt fra min mor og morfar, at du snart har fødselsdag. Ja, det har jeg. Jeg fylder 18. Ja, det er også et stort tal. Ja, det er det. Men ved du hvad? Hvad? Jeg har faktisk hørt lidt sladder. Okay. Okay. Ved du? Din morfar, det er Erik, ikke også? Jo. Ja. Erik, han har fortalt min mor og morfar, Elsa og Bjarne. At du rigtig gerne vil med? Passer det? Ja, jeg tror sådan lidt om det, men jeg tror bare sådan lidt for sjov. Ja, altså, jeg har intet imod, at du kommer med. Du må rigtig gerne tage med, hvis du har lyst til det. Men er du seriøst? Ja, seriøst. Du gør det bare. Du er mere end velkommen. Ja, tak. Så det finder du bare ud af. Så, ja. Så lægger vi op til en mere. Er der noget, du vil spørge mig om, eller sige, eller et eller andet? Jeg synes bare, det er mega fedt, at du har fået så mange følgere på YouTube. Det synes det er helt sindssygt. Ej, tusind tak. Det er jeg glad for at høre. Du må lige finde ud af, om du kommer med til min fødselsdag eller ej, så. Jeg tror lige, at jeg taler med mor og morfar om det. Det gør du bare. Men du må hilse rigtig mange gange. Ja, det skal jeg nok. Ja, og have en rigtig god aften, Josefine. Ja, tak rigtig meget. Jo, tak. Vi ses. Vi ses. Hej. Okay, jeg skal nok lige forklare det her. Det her, det var faktisk min grandkusine, som jeg næsten aldrig ser, fordi hun bor på Djævleøen. Selvom jeg tit kommer på Djævleøen, men jeg besøger ikke så meget den familie, men alligevel. Ja, hendes bedsteforældre, de inviterede mig til min 18-års fødselsdag, og så havde hun nemlig spurgt dem, om hun ville komme med til min fødselsdag også. Og det må hun selvfølgelig gerne, det er mega hyggeligt og sådan noget. Men ja, jeg vil egentlig bare ringe til den næste. Hallo? Hej. Hej, hvem er det? Det er Ida Saukov. Ja, men det er dig. Nå, hej, Ida. Hej. Nå, tak, hvor er du sød. Ej. Hvad hedder du?
Burde jeg ringe til hende igen, eller skal jeg lige gøre det? Jeg ringer lige igen. Hej igen. Hej, hvad så? Jeg ved ikke, min telefon gik ud. Nå, okay. Ej, jeg troede bare, du lagde på. Jeg var bare sådan helt brødt. Hvad var det? Åh, super. Hvad så? Hvad hedder du? Jeg hedder Sofia. Sofia? Okay. Hvor gammel er du? Jeg er 13. 13. Hvad går du og laver? Jeg sad bare læst, og så ringede min telefon, og så blev jeg mega sådan, jeg elsker dig sygt meget, jeg elsker dine videoer. Åh, tusind tak. Det er jeg virkelig glad for at høre. Det er selv sagt. Så bliver man virkelig bekræftet. Du gør virkelig et godt arbejde. Åh, tak. Er der noget, du sådan vil sige, eller ud over det, eller et eller andet snak med mig om? Nej, ikke rigtigt. Nej. Jeg synes bare, du er den bedste YouTuber i hele verden. Nå. Tak. Tak skal du have. Jeg elsker dig så højt, og det her, det er virkelig for vildt. Nå, tusind tak. Det er jeg mega glad for at høre. Det var så lidt. Men hvad hedder det? Du må have en mega god aften, og tusind tak, fordi du følger med. Det er jeg glad for. I lige måde. Jo, tak. Hej. Det var godt, jeg ringede igen. Det ville virkelig være synd, hvis jeg ikke ringede igen. Det her var simpelthen alt det, jeg nåede at ringe til. Og jeg er virkelig ked af det, hvis jeg ikke har fået ringet til dig. Eller ja, nogen af jer, der har ligesom sendt jeres nummer. Men jeg har taget dem, jeg kunne nå. Og også, hvad hedder det, så er der jo været nogen, der ikke har taget deres telefon, desværre. Det kan jeg jo ikke sådan lige tage højde for. Men jeg håber rigtig meget, at I kunne lide at se med i den her video. Jeg synes, det var så hyggeligt at filme, og jeg er mega glad for, at jeg filmede den. Og ej, det var mega hyggeligt i hvert fald, også bare sådan at lære folk at kende. Og opkaldene var også meget længere, end jeg sådan lige havde troet. Faktisk hvert opkald er cirka 8 minutter, men det er selvfølgelig kortet ned i den her video. Men ja, det var hyggeligt at sidde og snakke og høre, hvad folk laver og så videre. Men ja, tusind tak, fordi du så med i den her video, og husk at give videoen et like, hvis du kunne lide den, og skriv gerne en kommentar til, hvad du synes om den, og så ses I bare i næste video. Hej hej!